Velkommen til Tantra for livet, en podcast, som giver dig indblik i den forståelse af tantra, som vi underviser i på tantrauddannelsen for polaritet og ligeværd. Tantra handler om sex, om kærlighed og spiritualitet, og det handler om kraft og livsglæde mellem mennesker. Mit navn er Astrid Lindvig, og jeg er en del af teamet bag uddannelsen. I hver episode inviterer jeg en af underviserne ind til en samtale om et tema, der er hentet direkte fra den tantriske skattekiste. Til den her første episode, der har jeg dig med i studiet, Karen. Og vil du ikke starte med at præsentere dig selv? Jamen, jeg hedder Karen Grøndal, er oprindeligt uddannet cand.mag. Og sidenhen uddannet kropsterapeut og har i dag klinik i Aarhus og i Gedved. Så er jeg del af det her team, der har været med til at stifte uddannelsen og underviser på uddannelsen, og også holder tantrakurser sammen med min mand Jens. Og så har jeg jo i mange år været del af Tieren 3. her i Gedved, som er et meditationscenter. Har fulgt Anne-Sophie Jørgensens undervisning her på stedet igennem mange år. Hendes undervisning i tantra, meditation, dynamisk energibevidsthed og rigtig mange andre emner. Det vi skal snakke om i dag, det er jo det vi kalder tantrisk proces. Det er jo også titlen på vores første modul på uddannelsen. Og man kan spørge sig selv, hvorfor er det, vi synes, det er så vigtigt, at det er det allerførste emne, man skal præsenteres for, når man starter på uddannelsen. Mm-hmm. Ja, men proces, kan man sige, er jo på mange måder sådan rigtig grundlæggende for hele den tantriske forståelse, i hvert fald den tantriske forståelse, som vi underviser i på uddannelsen, og som vi også har praktiseret selv i mange år. Man kan jo sige, at en af vores grundlæggende definitioner på tantra er jo, at det er tantra, når der er proces, og når der ikke er proces, jamen kan vi så egentlig kalde det for tantra, ikke? Ja. Hvad er proces så? Hvad vil det sige, eller hvad forstår vi, når vi siger proces? Ja, altså jeg har tit tænkt, proces er for mig egentlig sådan et grundlæggende princip omkring at være i bevægelse. Altså, og jeg synes jo, det er jo naturligt for os mennesker at være i bevægelse, altså for vores krop at være i bevægelse, for vores sind at være i bevægelse. Og jeg tænker også, de fleste kender det fra deres arbejdsliv, altså når man har behov for, at ens arbejdsliv også udvikler sig, for ikke at blive forsat eller begynde at kede sig, altså at opgaverne, at den måde, man er på sit arbejde på, at det udfordrer og udvikler en. Og på samme måde synes jeg jo egentlig også, at det er rigtig vigtigt, eller man kan have et behov for os at se på sin egen proces, på sit eget liv, og også på sit parforhold som noget, der egentlig har behov for bevægelse, der har behov for at være i forandring, tage imod de tilbud, der kommer. Processen bringer jo noget fornyelse med sig. Ja. Og den fornyelse skal man jo selvfølgelig være vågen overfor og være klar til at tage imod. Men jeg synes jo også, det er det, der gør, at det giver noget mening. Altså at jeg synes, proces kan være med til at bidrage til den her meningsfyldthed i ens liv. Men jo også i de relationer, vi har. Altså at relationer, der er kørt fast i et gammelt mønster, de er jo ofte meget utilfredsstillende. Fordi de holder os fast også i et gammelt selvbillede, i nogle gamle vaner. Så det der at lade processen skylle igennem ens parforhold, lade processen skylle igennem de relationer, man er i, det gør jo også, at de relationer kan forny sig, og dermed også blive ved med at være, kan man sige, give næring, være vitaliserende, berige en. Proces er jo også til tider vanskeligt. Proces er jo også til tider bøvlet. Sådan vil det være. Der er jo aldrig nogensinde noget, der kun er nemt og dejligt. Men en af de, synes jeg, for mig at se virkelig berigende ting ved proces, det er, at det giver plads til alle sider af mig. Altså det kun er de sider, hvor jeg synes, jeg er god eller smuk og fin. Men at det faktisk giver plads også til mine måske lidt pinlige sider, måske lidt trælse sider, vanskelige sider. Altså at processen faktisk favner hele livet og favner hele mennesket. Altså det synes jeg, for mig har det været sådan en meget stor befrielse at tænke, jamen der er faktisk plads til det hele. Vi har faktisk brug for det hele. Altså alt kan bringe processen videre, alt kan bringe mig videre. Og hvis jeg prøver at holde noget væk, jamen så er det jo faktisk der stagnationen den opstår. Ja, så der hvor man siger nej tak, eller synes noget er for grimt eller for pinligt, ja, så siger man faktisk nej til proces, og så siger man også nej til at vokse og udvikle sig. Lige præcis, ja. Proces kan jo også være ligesom altså hvis man bor i et hus, at man så simpelthen kommer rundt i alle rummene gradvist og slår vinduerne op og lader luften komme ind og kan trække vejret lidt dybere og kan
udnytte også alt det, man indeholder. Altså udnytte alle de ressourcer, man har. Det kan man kun, hvis man tør lukke op til det hele. Lige præcis. Og så tror jeg også, at i hvert fald min oplevelse, at man finder ud af, gør man det, jamen det frisætter faktisk rigtig meget energi og turde lukke de der døre op. Fordi man bruger faktisk enormt meget krudt på at holde det væk. Altså bruge krudt på at holde det væk fra sig selv, holde det væk fra andre. Men det, altså finde det mod og den kompromisløshed i sig selv til at kigge på det, til at tage det frem, det frisætter noget kraft, det frisætter noget energi, som man så får til rådighed på en helt anden måde. Jeg kunne godt tænke mig at snakke om det her med vanskeligheder. For de fleste mennesker, så er hvis man har udfordringer eller vanskeligheder i sit parforhold, så tænker man jo straks, at der er noget galt. Ja. Og vi er ikke gode for hinanden. Ja, vi passer ikke sammen. Lige præcis. Ja. Og den mest typiske måde, folk de løser det på, det er ved at skrue lidt ned for hinanden. Dæmpe hinanden. Hvis det er fordi, den ene er for vred, så skal der skrues ned for vreden. Hvis det er fordi, den ene er for udadvendt, eller sådan flirtende med andre, så skal der skrues ned for det. Det er ligesom vores go-to-løsning. Der er jo ikke noget tantrisk forhold, der ikke har udfordringer. Nej, bestemt ikke. Det har tantriske forhold, ligesom alle andre forhold. Ja, måske endda kan man... Jeg tænker nogle gange, at vi på en eller anden måde også inviterer eller tager imod de her problemer og udfordringer. Også fordi det faktisk tit er der, hvor man kan vokse. Proces handler jo også om, at vi giver nogle sider af os selv mere taletid. Nogle sider, som vi måske nogle gange glemmer lidt, eller har lidt... vi har lidt travlt, og så har vi måske heller ikke lige helt altid lært, hvordan vi får alle sider af os selv i tale. Altså jeg snakker om sådan noget med at få vores ubevidste i tale, med at lytte til vores krop, med at lytte til vores drømme, med at lytte til vores energibevidsthed, og herunder kunne vi også lytte til vores seksualitet. Ja. Altså alle de her ting, alle de her kvaliteter, som vi har til rådighed i vores liv, kan vi jo lytte til, eller vi kan vælge at lade være. Men formår vi, eller træner vi at lytte mere til det, så vil de jo kunne komme med nogle signaler, nogle budskaber til os, som kan berige os. Altså i det her med at være i proces, som vi jo beskriver som et grundvilkår for tantraen, at der ligger jo også at frisætte den kreativitet, der ligger i det ubevidste, i seksualiteten, i kærligheden, i kontakten til sig selv, i kontakten til et andet menneske. I stedet for at vi jo ofte måske kan tænke, at vi skal tale os frem til tingene. Og det er jo en god ting at kunne snakke godt om tingene, men vi har bare mange flere andre ting til rådighed. Og hvis vi lærer at bruge dem med ind i processen, jamen så vil det give en helt anden dynamik og vitalitet ind i ens liv og i ens parforhold. Ja. Altså når vi taler om proces, så taler vi om noget, som giver liv, noget, som vitaliserer, noget, som giver mere energi til os. Ja. Og det lyder rigtig godt, men der er jo også en pris. Så hvad er prisen? Jamen det er jo et vis form for kontroltab. Og det er der også, at det er da utroligt dejligt, at der er nogen, der kommer og fortæller en, du skal gøre sådan og sådan og sådan for at få et lykkeligt liv. Altså, og det giver man jo afkald på, fordi i proces findes der ingen opskrift. Altså, så det er også lidt ligesom at, kan man sige, nogle gange bruger vi det her billede med at sejle for sejl. Altså, at man et eller andet sted er nødt til at se, hvor kommer blæsten fra, hvordan kan jeg bedst sejle med blæsten, hvordan kan jeg bedst udnytte vind- og vejrforhold her. Og det lyder utrolig smukt, og det er det også. Men vi ved ikke rigtigt, hvad der sker rundt om næste hjørne. Det har vi ingen garantier for. Men måske er det sådan, det er, uanset hvad. Så måske er det her med, at vi tror noget andet, at det er en falsk form for tryghed. Ja, der er i virkeligheden ikke en sikkerhed. Vi har jo aldrig gået garantier for noget som helst. Nej, men vi tror, vi kan garantere ved at holde fast i tingene, at de så bliver hos os. Ja, og vi tror, at vi kan ved at følge en opskrift, så kan vi gardere os imod tingene. Det er ligesom, når man bærer en kage derhjemme, så kan man følge opskriften. Men der er ikke 100% garanti for, at den bliver lige så lækker og indbydende som på billedet. Den større bagdyst. Ja, lige præcis. Proces handler jo også om at slippe noget af den kontrol, fordi vi kan ikke kontrollere, vi skal ikke kunne kontrollere det hele. Jeg tror, går man ind med procesperspektivet i et forhold, så vil man jo til hver en tid begge parter have en stor interesse i, at de ting, der skal frem, de skal frem. Og at vi hjælper hinanden til at få det, altså til at udvikle os bedst muligt. Og det, kan man sige, måske er det den bedste garanti for et vellykket og langvarigt parforhold.
Hvis vi nu har valgt den meget satte form, så kan vi tænke, nu kan jeg ikke være i det længere, jeg vil gerne have noget dynamik. Så kan vi tænke, at jeg er nødt til at blive skilt, eller jeg skal forelske mig i en ny en, eller jeg skal skifte arbejde, flytte til et andet land. Altså vi kan sætte så mange ting i værk for at prøve at skabe noget forandring. Men måske i nogle tilfælde skulle man måske kigge et andet sted, fordi måske kan den her fornyelse komme et andet sted fra, kan komme indefra, kontakten til sig selv. Så er der også en vigtig pointe i, at proces faktisk har brug for noget struktur. Der er mange, der kan tro, at proces det er sådan en hippie tilstand, hvor man vågner op hver morgen og tænker, hvad har jeg lyst til at lave i dag? Og jeg kun skal gøre det, som min krop siger til mig, jeg skal gøre, for jeg skal jo lytte til den. Men det er jo slet ikke sådan, at vi forstår proces. Der er brug for nogen, der lægger en struktur ned omkring den, og der er også brug for noget disciplin. Altså, jeg synes jo især i starten af tantraforholdet er det jo rigtig vigtigt at få etableret nogle gode rutiner, så man har det at falde tilbage på, når man bliver uvenner, eller når krisen krasser, ikke også? At man har nogle gode vaner omkring, vi passer vores seksualitet, vi passer vores fælles meditation, vores daglige nærvær og kontakt, uanset. Så vi ligesom har de ting, der binder os sammen, eller der hjælper os igennem også de svære tider. Og når du så siger det med struktur, så tænker jeg også for mig, at det her med, at vi igennem tantran får en bedre og bedre fornemmelse for vores energimæssige struktur. Altså at vi har for en øget kropsbevidsthed, en øget energibevidsthed, at det er faktisk også med til at give den her struktur, der gør, at det hele ikke bare flyder ud i det store ingenting, men at der er faktisk en struktur i kontakten til mit energisystem og i kontakten til en partners energisystem, der også er med til at bære nogle ting, der er med til at holde nogle ting, så processen kan strømme. Så det her med struktur, det handler ikke bare om at kunne overholde en kalenderaftale? Nej, jeg tænker, det er en sådan kombination af en ydre og indre struktur, og den ydre struktur er måske nemmere lige at gribe fat i, når man er ny inden for feltet. Men min oplevelse er, at jo længere vi kommer ind i det tantriske arbejde, jo mere er det naturligt, at den indre struktur faktisk bærer mere og mere. Og det synes jeg faktisk er en vigtig pointe, og det giver også en eller anden form for forsikring omkring. For vi kan have det lidt vanskeligt med den ydre struktur, at det er sådan, så bliver det sådan noget knokkel og disciplin og sådan noget. Men jeg tænker, at den er vigtig for, at vi får trænet nogle ting. Og så kan man opleve, at i løbet af sådan en proces, at den indre struktur faktisk overtager, eller varetager den funktion mere og mere, eller i højere grad. At det er sådan, at ens krop, eller ens energibevidsthed, eller ens meditation ved, at nu er den brug for at gøre sådan. Nu har vi behov for, at seksualiteten skal strømme, eller at det ligesom, den bliver sådan et navigationsredskab. Det er en rigtig god pointe. Vi anbefaler jo, at man i det her arbejde lægger noget struktur ned omkring netop sin meditation, og også seksualiteten. Fordi det er især seksualiteten i et parforhold, hvor man ligesom kan, hvis man bliver sur på hinanden, så får man den kolde skulder, eller hvis man har en travl hverdag, det har rigtig mange jo, og hvis man ovenikøbet har små børn, så er det jo noget af det første, man gør, det er at lægge den seksualitet på hylden, fordi det er der bare ikke tid til. Og det er også der, jeg tænker, det her vi snakkede om tidligere med, at alt er brændstof til processen, altså at vi kan tage alt med ind i processen, fordi som du siger, så kan vi jo tænke, ej, du er bare træls i dag, jeg er sur på dig i dag, vi skal i hvert fald ikke have sex. Jamen så, både lukker vi ned for seksualiteten, men vi siger jo også, at der er noget, vi ikke kan tage med ind i seksualiteten, ind i det tantriske møde. Så det med egentlig at give lov til, at det der fylder, og sige, okay, i dag er jeg så sur, i morgen er jeg glad, men begge dele skal faktisk hverken lukke ned, de skal ikke bestemme, om seksualiteten skal være der eller ej. Nej, for seksualiteten er meget større end i sin natur, end det her med, om jeg lige er glad, i godt humør, bange eller ked af det. Jeg har sådan et eksempel, en mand, der fortalte, at han gik i seng samtidig med sin kone, og han var virkelig, virkelig sur på hende, fordi han synes bare, hun havde været så urimelig og så umulig. Så hun havde i hvert fald ikke fortjent sex, så han lagde sig til at sove med ryggen til hende, og bare sådan, hun fandme ikke have lov til her. Men så kunne han alligevel godt mærke, fortalte han, at da de lå der i sengen ved siden af hinanden, så begyndte seksualiteten at arbejde, og det synes jeg jo ikke var særlig fedt, fordi hun havde vitterligt, efter hans mening vitterligt ikke fortjent det. Men på et eller andet tidspunkt måtte han så lige have overgive sig, og endte så med at have et seksuelt møde med sin kone.
Og bagefter kunne han faktisk ikke huske, hvorfor han var så sur på hende. Nej. Så det er jo sådan et eksempel. Nå, okay, der er det, der er. Og seksualiteten er jo sådan set ligeglad med, om egoerne de er sur på hinanden, ikke? Lige præcis. Vi kan jo lige slutte her med nogle gode råd, fordi nu sagde du til en start det her med at lytte. Lytte lidt efter, hvor kommer vinden fra, eller lytte lidt indad. Og det er vel egentlig det, proces handler om. Altså at nu lægge mærke til, hvad der rører sig inde i en. Jeg tænker også sådan noget med at mødes med nogle ligesindede, der har samme holdning, eller den indstilling til, der enten arbejder med tantra, eller har den her procesindstilling til deres liv. Altså mødes med ligesindede og udveksle omkring proces. Også høre nogle andres historier, andres fortællinger omkring, hvordan de håndterer ting, som kan være rigtig inspirerende, og som kan være med til at holde ens egen gryde i kog også. Ja, så man kan have sådan nogle procesvenner. Procesvenner, ja. Som ved lidt om, hvad det vil sige at være proces. Og også nogle, man kan udveksle healing med, eller meditere sammen med. Altså alt sådan nogle ting, der egentlig lidt inviterer til, at vi giver nogle andre sider af os noget taletid, som måske ikke i den almindelige hverdag får så meget plads. Proces kræver tid. Proces kræver vedholdenhed. Den kræver, at vi får noget hjælp til at overkomme de provokationer, som man jo også helt naturligt nok kommer ind i sådan et forløb, når man er i et tantrisk proces og konfronterer sig selv, kigger på sine vaner, sine uvaner, sine mønstre, og gerne vil flytte sig, altså gerne vil gøre op med nogle ting, så kræver det jo både tid og vedholdenhed, og også noget god hjælp fra andre mennesker. Proces er vigtig. Det er det. I næste afsnit, så skal vi snakke om at arbejde nedad, altså at få fat i sin kraft, få fat i sin råstyrke. Det glæder jeg mig meget til at snakke om. Men tak for nu, Karen. Selv tak. Hvis du gerne vil vide mere om tantrauddannelsen for polaritet og ligeværd, så kig ind på tantrauddannelsen.dk. Podcasten er produceret af Procesformidling APS, og tilrettelæggelse og klipning er lavet af mig, Astrid Lindvig.